af dit eget fucked up liv. At være beat er, at man kan gøre, hvad man vil. At være beat er, at man kan gå rundt i sine egne vanvittige tanker. At være beat er, når man hører David Bowies lille sange. At være beat er, når man sidder og føler sorg og glæde på samme tid. At være beat er, når man tænker tilbage på sine egne personlige erindringer. At være beat er, når man kører i en af de grønne busser, når den er blå. At være beat er, at man kan sige, hvad man mener. At være beat er, at høre den homogerende lyd af den ensformede musik, der findes. At være beat er, at vide alt, uden at vide noget.